på den her portfolioopgave, som vi skulle lære, hvor vi har skulle tænke over, hvad vi har lært, og så skulle vi tænke lidt over vores egen læringsproces. Og jeg vil godt sammen med sige, at jeg har været meget frustreret over den her opgave. Jeg er meget struktureret, og når der så får sådan en opgave, der sådan er lidt løst oplagt, så går jeg lidt i panik, og nok om det første tid, jeg bandede og svovlede, og havde det ligesom der står her, altså ligesom hun ser ud, som havde det. Men ingen læring uden frustration, det er det, jeg har skrevet her i luft. Og jeg synes selv, at jeg har lært rigtig, rigtig meget af den her opgave her. Jeg har lært at strukturere min tid, jeg har lært at se, hvordan jeg kan bruge det, vi lærer her i klassen til senere hen. Jeg har valgt præsentationsteknik. Og hvorfor jeg har valgt præsentationsteknik, det er, fordi der er mange forskellige former for præsentationer, som vi kommer ud fra. Der er præsentationer i klassen, som her. Du kan komme til at skulle præsentere foran en bestyrelse, eller foran 400 mennesker i en sportshal. Vi ved det ikke, hvor vi kommer hen her i livet simpelthen. Det kunne jo være. Men lige meget hvilken præsentation du skal give, så er der nogle gode hovedregler. Og hvis man følger de her hovedregler, så får du en bedre præsentation. Det er noget, man kan bruge i jobbet. Det er også noget, der kan bruges i fritiden. Det ved jeg personligt i hvert fald. Jeg er i en bestyrelse, hvor vi laver kurser for medlemmerne, og de her kurser skal præsenteres. Og det er bestyrelsen, der skal præsentere de her kurser, så det kommer jeg formentlig også til på et tidspunkt. Når du så skal lave din præsentation, så skal du starte med at planlægge den. Du skal planlægge, hvad det er, du gerne vil have publikum skal tage med sig, når du er færdig. Du skal finde ud af, hvilken målgruppe det er, og så lave en præsentation ud fra det. Så man taler sproget, der passer til den målgruppe, du er i. Mange de starter med at lave PowerPoint. Det er ikke særlig smart at starte med at lave PowerPoint. For når du laver et PowerPoint, så tænker du på formen, og det du skal tænke på, det er indholdet. PowerPointet kommer senere hen. Når du så har fundet ud af, hvad indholdet skal være, så starter du på PowerPointet. Dit PowerPoint, det skal indeholde få ord, så publikum ikke sidder og læser. Hvis der er en stor tekstmængde, så sidder dit publikum og læser, så begynder du at stå og læse op, og så læser publikum hurtigere, end du selv gør, og så fremstår du som værende kedelig. Så dit PowerPoint skal kun indeholde essensen af det, du vil fremlægge. Så har vi nogle ting, vi skal passe på med. Vi skal passe på med bossord. Æ, ø, å, æ, bu. Alle de der ord, der kan komme ind under sådan en præsentation. Skal vi passe lidt på med at bruge. Vi skal passe på med lukket kropssprog. Her tænker jeg på den her tissetrollen og korslagte arme. Det betyder ikke, at du skal stå sådan her og præsentere, vel? Men stå som om du gerne vil have det. Når du står med et lukket kropssprog, så viser du folk, jeg vil faktisk helst ikke være her. Jeg vil helst ikke stå og sige det her foran jer. Så skal vi passe på med animation og lyd. Animation og lyd er rigtig godt til at understrege en pointe. Men det kan også være et irritationsmoment for tilhørende. Det er en masse gejl, der tager opmærksomheden fra dig, for din præsentation, når der er ting, der hopper ind og hopper ud, og op og ned og rundt på de dias. Så har vi faktaark. Hvis du har store tekstmængder, hvis det er et stort projekt, du skal præsentere, så kan du have det på faktaark. Den kan du simpelthen have hele teksten på. Så undgår du at skrive for meget på de dias. Du har så dine hovedpointer fra faktaarken på dine slides. Dine faktaark uddeler du så efter en præsentation. Dermed så får dine tilhører, de får det visuelle fra dine slides, din præsi eller din PowerPoint. De får de hører det, når du står og taler, og så ud af det, så har de det konkret på papiret. De kan tage det med sig til senere brug, hvis de har brug for det. Så har vi cue cards. Dine cue cards skal indeholde
overskriften på dine slides. De skal indeholde hovedpointerne. Altså hvis du har årstal, du skal huske, hvis du har facts, du skal huske, så have dem på din cue card, så du ikke skal stå og huske dem i hovedet. Det giver en vis tryghed ved, at du står og holder dem i hånden. Hvis man er lidt nervøs, så giver det lidt indtryk, ligesom den her lille ting gør. Det giver også et godt indtryk. Det viser, at du har forberedt dig, at du har styr på dine ting. De kan godt blive lidt en krøl, at du står simpelthen og oplæser sammen med hovedet ned, og så mister du fokus med tilhørende. Du mister simpelthen forbindelsen. Så hvis man kan, så er det en rigtig god idé at gøre. Den her, ikke med den. Det gider vi ikke. Det du skal fokusere på, når du så skal have selve præsentationen, det er kom i god tid. Få pulsen lidt ned. Tag et glas vand, hvad der lige nu er, der hjælper dig til at slappe lidt af. Hvis du bruger udstyr, så sørg for, at dit udstyr er i orden. Sørg for, at din mikrofon virker. Sørg for, at der er lyd på. Sørg for, at din computer er sat sammen med dit DS. Tænk simpelthen det værste. Der er ikke noget, der virker. Der er ikke andre, der har styr på dine ting, end dig selv. Så sørg for, at det er i orden. Så er det en rigtig god idé at have øjenkontakt med publikum. Hvis man ikke er så god til øjenkontakt, undertegnet her også, så sørg for at få nogle fikspunkter. Hjørne, midt, hjørne. Og så kig hen over hovedet på folk. Lige henover. Så du stadigvæk har ansigterne i. Det nytter ikke noget, du står og kigger op i loftet. Og så lad være med at lade ryggen til og stå sådan her og læse op. For så er der ikke nogen, der fokuserer på dig. De fokuserer alle sammen på det, jeg har på ryggen. Fin glimmer. Vær velforberedt, når du skal lave det her. Tal klart og tydeligt og forståeligt. Lad være med at stå og mummel. Og så have ro på. Tag den tid, det tager. Lad være med at jage igennem dit materiale, så der er ikke nogen, der forstår, hvad det er, du står og siger. Det tager den tid, det tager. Når du får ro på, så får publikum ro på. Og det giver en større tryghed, det giver en bedre præsentation. Og du får den her ro, hvis du følger alt det andet. Held og lykke med jeres præsentationer.